Hej alle sammen og velkommen til. I dag der vil jeg tage jer lidt med rundt her i Pernille de Mare. Som I ved, så er jeg på guideskole med Service & Co. Det hotel, vi bor på, det er det, der er lige bag mig her. Det er Aqua Promenade. Velkommen til værelse 120, som er det værelse, jeg bor her på Service & Co's guideskole. Hvis vi kigger ind her til venstre, så har vi vores toilet, som jeg deler med min roommate Emilie. Det er ikke så stort, men det er super fint, og der er lige præcis det, vi skal bruge. Hvis vi bevæger os længere ind, så er vi kommet til vores soveværelse og opholdssted. Vi har vores seng her, et lille skrivebord, som vi bruger til opbevaring, et lille køleskab, og ja, så har vi en lille stol, hvor vi kan sidde og arbejde. Det er et dejligt, fint rum, som vi bruger rigtig meget tid på sammen for at lære hinanden at kende og sidde og lave vores arbejde til skolen. Og jeg bare sidder og chit-chatter lidt med de andre piger, så det er virkelig, virkelig dejligt herinde. Og nu er vi bevæget os ud på vores rigtig dejlige altan, hvor vi har den smukkeste udsigt ud over stranden. Det er faktisk det første, vi sådan ser, når der vi vågner med solen her ned over altanen, og bare kan høre alle bølgerne slå ind. Det er virkelig, virkelig dejligt, og så har vi bare en virkelig dejlig udsigt ud over den skønne by. Og nu tænker jeg, at vi vil tage hen til det første stop, som er stranden. Vi er nu hoppet ned på stranden, hvor jeg lige vil vise jer en super hyggelig strandbar, der er. Det er den, som er lige bag ved mig her. Vi har siddet og spist noget frokost her, og så har vi siddet om aftenen og fået et par drinks og lært hinanden rigtig godt at kende. Det er et super, super hyggeligt sted, og det er faktisk lige over på den anden side af hotellet. Lige nu der er vi nede på stranden, og den bruger vi faktisk rigtig meget hele skolen. Her til morgen så var vi nede og lave G-Fit, som er vores guide-fitness, hvor vi alle sammen holder os sådan lidt i form, mens vi er her. Så er vi delt op i nogle hold, og så træner vi med vores hold og vores instruktør her på stranden og laver en masse fede aktiviteter. Nogle sportstræning, hvor vi skal duellere mod hinanden, og nogle ting, hvor vi skal lave noget individuelt. Og det er bare super fedt, at vi kan gøre det på stranden, for så er man sådan lidt mere motiveret, når at bølgerne er i baggrunden. Lige om bag ved mig her, der har vi vores lokale bager, som Emilie og jeg, min roomie, bruger hver eneste dag til at købe brød ind til vores frokost. Og det er nu ved at være frokosttid, så jeg tror lige, jeg hopper ind og køber et lille baguette. Jeg er nu stoppet ved vores yndlingsspisested til frokost, hvis ikke vi spiser hjemme og laver sandwich. Det er nemlig lige herinde, og de har virkelig, virkelig nogle rigtig gode wraps med crispy chicken. Jeg tror allerede, vi har spist herinde tre gange indtil videre, og jeg er ret sikker på, at det bliver sådan et godt sted, vi kommer til at hænge ud en del til frokost. Så er vi kommet hen til vores lille parkområde. Vi har parken bagved, og vi har vores legeplads her. Der plejer at være en del børn, men jeg tror desværre, de er i skole lige nu. Men når de er, så er det super hyggeligt at se dem alle sammen lege rundt, og forældrene sidder og mingler med de andre børns forældre. Det er virkelig et hyggeligt sådan, samlingssted for byen. Det er et virkelig, virkelig dejligt sted.